Her er en opbevaringsløsning til dine rengøringsrekvisitter, som er spækket med fordele. Vikan Shadowboards er en praktisk og pålidelig måde at komme i gang med et bedre opbevaringssystem til dine rengøringsrekvisitter. Shadowboards har et væld af fordele. Minimering af risikoen for krydskontaminering mellem omgivelser, rengøringsrekvisitter og fødevareproduktionsudstyr. Rekvisitterne hænger i deres håndtag og placeres strategisk, så forurenende stoffer ikke drypper eller falder på andre redskaber. I våde omgivelser fremskynder denne opbevaringsløsning også tørretiden. Nem adgang til rengøringsrekvisitter samt bedre orden og overblik, hvilket gør det nemt at identificere manglende værktøjer. Nem genbestilling og adgang til produktinformation og dokumentation. Alt sammen i overensstemmelse med 5S-principper, der forbereder dig til audits. Vikan Shadowboards kan tilpasses dine behov og kan laves med dit logo, i en bestemt størrelse og med den baggrundsfarve, du ønsker. Vi rådgiver dig med vores hygiejniske ekspertise for at sikre, at du får det optimale design. Vikan Shadowboards fås i 12 farver, der matcher dit farvekodningsprogram. De fås med enten en farvet baggrund med hvide eller sorte skygger, eller hvid baggrund med farvede skygger. Monteringsmuligheder inkluderer afstandsstykker, som vi anbefaler for nem rengøring bag pladen. Magnetisk montering er mulig på magnetiske vægge, hvilket giver mulighed for at fjerne boardet og dermed gøre det nemt at rengøre. Skal du have dit rengøringsudstyr tættere på end muligt med vægmonteret shadowboard, kan du vælge vores mobile shadowboards. Disse kan enten være en- eller tosidet. Alle Vikan Shadowboards er udstyret med en QR-kode, der gør det nemt at genbestille rengøringsrekvisitter og giver adgang til tekniske datablade og overensstemmelseserklæringer, der vil guide dig gennem dine audits med lethed. Hos Vikan har vi et team af specialister, som er dedikeret til at hjælpe dig med at finde de rigtige shadowboards til netop dit behov. Kontakt dit lokale salgsteam nu.